2020 blev jo om noget året, hvor det meste gik i fisk. Det begyndte i januar med Brexit og kravet om, at vi andre forlader britiske farvande og fisk. Og det sluttede forløbig juleaften med en slags handelsaftale, hvor fisk blev den sidste symbolske blokering, der nær havde spoleret alt og ført til et hard Brexit. Så slemt gik det ikke, men kompromiset blev slemt nok, især for fiskerne. En 25% nedgang i adgangen til de britiske fisk. Derfor kan fiskeriet i Europa, så må de forvente at få det dårligere i 2021, end de havde i 2020. Vi slipper ganske vist for ekstra 12, men ellers skal vi i Europaparlamentet nu til at tage stilling til en aftale, som for første gang nogensinde har handlet om at gøre tilværelsen mere besværlig for os alle. Der bliver køer ved grænserne, der bliver masser af nye papirer, der skal udfyldes, uanset om vi får en aftale eller ej. Det er et resultat af, at briterne er ude, og det kommer vi til at skulle vende os til. Brexit er altså formentlig på plads, men det er det fremtidige forhold til briterne næppe. Der vil blive et stort arbejde at gøre efter Brexit, og så vil vi også begynde at se, når krudtrøgen har lagt sig, den store ødelæggelse, som er sket efter corona i den europæiske økonomi. Og hvad kan vi så forvente af 2021? Bliver europæisk politik mere forudsigelig uden Brexit? Europæisk politik er jo en sindssygt dynamisk størrelse på godt og ondt. Og derfor er vi jo nødt til, og sådan er det i politik, at indrette os også på at have fleksibiliteten til at kunne rykke. Men vi lever jo i en post-coronatid, hvor mange af de ting, vi har oplevet i 2020, også påvirker os i 2021. Jeg håber og tror på, at den her pandemi, vi har været igennem, at det vil samle os noget mere omkring nogle fælles initiativer, som gør, at vi får en større integration. Hvis jeg kigger på, hvad vi har på den almindelige sektor omkring beredskabsplaner, omkring beredskabet helt taget, så er det jo lysår foran, hvad vi har på den humane side. 2021 bliver bare rigtig travlt for os alle fire. Altså, der er rigtig meget regulering, vi skal nå, og jeg kan se, jeg sidder i økonomiudvalget og i miljøudvalget, og der kan se, at det er nogle enormt tunge dagsordner, vi står overfor, og det er nogle vigtige dagsordner, og det samme oplever de tre andre jo også. Så derfor er det vigtigt, at vi også får de her mere uformelle møder, altså at vi sidder på kontorer ved siden af hinanden, så vi får talt om de her ting mere løbende. Fordi ellers så, altså det kan bare være svært at tage over et videomøde. Socialunion, føderalisme, Brexit og coronakonsekvenser. Udfordringer er der nok af, oven på et år, der mest af alt var træls. Men Venstres firebande er klar til kamp, og hvad kunne de fire så have af nytårsønsker? Jeg håber jo, at vi kommer ind i normal tilstand, sådan at vi kan det netværk, som det er så drøn vigtigt, at vi kan få det etableret og få det udbygget væsentligt mere, end vi har haft mulighed for her i næsten et helt år. Jeg glæder mig rigtig meget til at se mine kollegaer på daglig basis igen, og selvom at det fungerer rigtig godt med videomøder og telefonmøder, så er det jo bare noget andet. Altså, jeg glæder mig faktisk rigtig meget til, at vi kan gå ud og spise en frokost sammen i Bruxelles og få talt lidt mere uformelt om de politiske områder, som vi sidder og arbejder med. Hvis jeg har et ønske til mit parti i Folketinget, så skulle det være, at Venstre tog initiativ til en europapolitisk diskussion i det danske Folketing. Hvor ja-partierne, altså de, der siger ja til Europa, at de sætter sig ned og siger, hvilken vej kunne vi godt tænke os Europa bevæge sig ud af? Er der nogle steder, hvor vi mener, at EU er begyndt at blande sig, hvor de ikke skulle blande sig? Er der nogle steder, hvor vi er enige om, at der skulle Europa lægge noget mere tyngde og vægt? Når vi kigger på 2020 og det, vi har været igennem, så kan 2021 næsten kun blive bedre. Ikke sådan at forstå, at vi ikke har været godt i gang, men det er klart, at vi er blevet handicappet af coronaen. 2021 kan på den måde kun blive nogle ordentlige skridt frem, men vi har i hvert fald forudsætningerne for det.